Redningsdrengene! Jeg står her med Jonas Dahl efter 1-0-sejren i IKAS mod FC Midtjylland. Hvad er det, der gør rigtigt i dag for de forsejren? Først og fremmest en rigtig, rigtig god defensiv, fordi Midtjylland de var gode, og Midtjylland var gode til os at gøre lidt ondt på os indimellem. Nogle gange fik de faktisk lov at spille forbi vores første pres, og så siger det sig selv, når de får lov at spille ind i vores mellemrum, så bliver det svært og hårdt for de resterende derinde at stå i distancen, men det synes jeg faktisk, vi gjorde rigtig godt. Så da vi får rettet det med at de får lov at spille ind bag ved de forreste, så gør vi også en rigtig god kamp i det hele taget. Og i de perioder, hvor det er os, der har bolden, og hvor vi sidder på den, der laver vi også nogle rigtig fine opbygninger nede bagfra, og nogle fine gennembrud, og kommer igennem både over fløjene, men også inden centralt. Men det, jeg hæfter mig mest ved, det er vores defensive tilgang til den her kamp. Det var virkelig godt og solidt, og også med omtanke, at vi gik ind til de dueller og ind til den her kamp i det hele taget. Så det er jo så første gang, du får Joachim Magner at se som forretningsspiller. Han har så været med i en kamp tidligere og scoret begge kampe. Hvor rart er det her, sådan en, der kommer ind og gør det godt med det samme? Jamen, det er jo rigtig rart, for det er jo noget af det, at vi har hentet Magner ind for, at han skal kunne. Så også i flere omgange her, at også i vores omstillinger kan han være dygtig, og jo specielt ved målet ser vi, at Wagner han har nogle kvaliteter, som vi sagtens skal bruge, og også derfor vi har hentet ham. Så det glæder vi til at se endnu mere af. Og så er det jo også en ydmyg offensiv spiller, som også gerne vil tage del i den defensive del af det. Og tager de her returløb og de her lidt træls investeringsløb, som jeg kalder det, når man nogle gange skal løbe uden bold, for der er andre, der skal have plads. Så det er langt hen ad vejen en rigtig god spiller for os, også fordi vi måske ikke rigtig har haft ret mange spillere med de dimensioner i spillet, som Magner har. Så i sådan en træningskamp her laver man jo en del udskiftninger, men det må vel være rart som træner at se, at spillet ikke går ned, bare fordi man måske tager nogle starter ud og så sætter nogle andre ind. Hvordan er det at have sådan en bred trup? Jamen, det er sådan lidt et retorisk spørgsmål, ikke? Fordi det er jo næsten været dumt, hvis jeg sidder og siger, at det er lidt træls at have sådan. Altså, vi har ikke så mange i truppen, men til gengæld, de vi har i truppen, dem tror vi på, at alle sammen kan spille på det tidspunkt, hvor det så er, at vi vælger, at nu bytter vi, eller også, at fordi der er en, der går ned enten rent fysisk med mangel af luft, eller fordi han skulle blive skadet, så ved vi bare, at vi har en derude, der kan gå ind og udfylde rollen stort set på samme måde som den, vi har haft til at spille. Så det er meget rart, og det er jo egentlig også meget betryggende, at de spillere, vi har i truppen, dem kan vi gøre brug af. Og så er det fedt, at Thomas og jeg får et problem med at stille holdet, hvis det er, at alle spillere bliver ved med at præstere på et højt niveau. Så det positive problem, det vil jeg rigtig gerne have hele sæsonen. Så er det så på søndag rejser I på træningslejr til Tyrkiet. Hvad giver det at komme ned for sådan en træningslejr? Forhåbentlig en god kulør, men derudover så er det selvfølgelig noget omkring den sociale del af alt det her med at være sammen i sådan en trup her. Vi kommer til at se hinanden på lidt andre vilkår. Det er ikke bare det her med at møde ind om morgenen og så tage afsted igen hjem om eftermiddagen. Her nu skal vi være sammen i 10 dage i tykt og tyndt og leve med hinandens små særheder og så videre. Men det er den ene ting af det. Den anden ting er jo, at vi kan gå i detaljen, og vi kan gå ned i dybden med nogle ting omkring det spilmæssige og vi kan stå og nørde lidt mere med nogle standardsituationer, få gode idéer og snakke med hinanden om, hvad der vil være klogest i de her situationer. Så det er sådan et højdepunkt i den her opstart, det er, at man kommer derned i varmen og kan i kort bukser gå rundt og snakke om, hvad det er, at vi skal gøre for at bryde modstanderne ned. Så vi glæder os alle sammen til at komme derned og være sammen i en 10 dage sammen. Så det bliver rigtig hyggeligt, at glæde mig til. Godt, tak skal du have. Fæstningsdrengene!